Det er faktisk første gang, jeg hører den i radioen, og så er jeg selv i radioen. Det er dobbelt konfekt. Hvordan kan det være, du kan høre den? Vi har spillet den hele sommeren. Jamen, jeg har ikke rigtig været hjemme over sommeren. Jeg har været meget i udlandet, og så kom jeg hjem og tænkte, ja, nu skal jeg høre den. Men jeg har ikke hørt den. Nej, det lykkedes ikke. Nej. Nej, okay. Hvordan var det så? Jamen, altså, jeg stod dejligt. Jeg synes også, at du var god til at svinge hofterne til den. tak skal du have. Men Mette, du er jo egentlig i forbindelse med The Asteroids Galaxy Tour, fordi vi har jo radiopremiere i dag på jeres helt nye single. Men hvordan går det med jer i The Asteroids Galaxy Tour? Det går godt. Vi har lige haft lidt tid hjemme her den sidste 3-4 uger. Det var rigtig rart. Og så lader vi op til, at vi skal rundt i Danmark i en masse byer. Og det... Det er jo nogle billetter, som vi her i programmet lidt senere gerne vil udlodde. Ja. Så I kan, kære lytter, komme ind og se Asteroids Galaxy Tour. Det kommer til at ske på søndag, så vidt jeg er orienteret. Men Mette, det her nummer, den nye sang, som vi også skal spille nu, Out of Frequency, hvad handler den om? Hvad handler den om? Det er en kærlighedssang, kan man sige. Egentlig så, vi godt kan lide med musik, det er, at det kan tages i alle retninger, så... Jeg har ikke lyst til sådan at fortælle for meget om, hvad noget er omkring, fordi det kan være mange ting, og som lytter, så er det rart, at man får lov at få det ud af det, man nu får ud af det. Det er det gode ved musik, i stedet for, at man får proppet ned af ørerne, men det med at vil have en, man ikke kan få, og være adskilt, og samtidig også det med ikke at være til stede noget sted, men ikke kunne finde sin frekvens. Mm-hmm. Nu hørte jeg den lidt tidligere, inden vi gik i studiet, og den umiddelbart lyder den lidt langsommere end nogle af jeres andre singler. Var det et bevidst valg, at nu skal vi lidt ned i tempo? Jeg tror ikke, vi har tænkt sådan, at nu er det sådan. Altså, det er ikke så firkantet, men jeg tror, at den... Altså, når man sidder og laver musik, så prøver man af også, hvad lyder godt, hvad virker godt, og den virkede godt lige der. Mm. Og jeg har egentlig ikke tænkt over, at tror vi ikke sådan, den skal være der. Det passer bare godt der. Hvis nu den blev sunget dobbelt så hurtigt, så ville den måske ikke lyde så godt. Nej, nu har vi i hvert fald radiopremiere på The Asteroids Galaxy Tour med Out of Frequency.
The Asteroids Galaxy Tour med Out of Frequency. Gæst her i Smag på 3 er Mette Lindberg, som er forsanger i The Asteroids Galaxy Tour. Mette, det er jo heller ikke ligefrem en ballade, det her. Ah, det er lidt ballade, synes jeg. Men jeg vil faktisk lige sige, i vores musik, der er det her en af de få sange, hvor der faktisk er en solo. Og det er en fløjtesolo. Altså, var vi ude i en... Nu hørte jeg, hvis det godt nok... Var det en blokfløjte? Det var hverken pan eller blokfløjte. Nej. Det var simpelthen en tværfløjte. En tværfløjte. Ja. Hvor finder man en tværfløjtespiller henne? Eller er der en i bandet, der kan det? Jamen, der er mange, der spiller... Når folk spiller saxofon, spiller for eksempel også tværfløjte. Så det er en af de steder, hvor vi har en solo. Ja, det er meget sejt. Det er ikke en guitar, det er en fløjte. Det er meget, meget lækkert. Og så vil jeg også lige... Altså, jeg vil faktisk sige, at jeg synger faktisk selv det lyse der. Det der er folk, der siger, at den har I pitchet. Og der vil jeg lige slå fast. Det har vi ikke. Det er all you. It's all me. Mette, nu kender vi dig jo som forsanger i Asteroids Galaxy Tour, og som hende fra Koldskålsangen. Men jeg tænker, vi skal lære dig lidt bedre at kende. Og som vi gerne gør, når vi har gæster her i Smag på M3, så skal vi lege se og høre manden. Men nu er du en pige, så leger vi se og høre pigen med dig. Er du frisk på det? Ja, men jeg har også fået at vide, at jeg ikke skal være nøgen. Altså, hvis du ville være det. Jeg har hørt, at andre har gjort det, men jeg føler ikke, at det skal jeg nu. Og G gjorde det. Han smed trøjen. Han stod i bare overkrop og posede. Men ja. Du behøves ikke. Nej. Hvis vi bare må tage det billede. Ene ærme lidt op. Bliver allerede lidt varmere herinde i studiet. Nå, alder, Mette. 28. By, hvor kommer du fra? Herlev. Stjernetegn. Jeg skulle lige tænke mig om. Den sad ikke lige... Det hedder Skytte. Ja. Kæreste. Ja. Stilling. Jeg kan godt lide at ligge ned i min seng og sove. Det er den der første stilling, det tror jeg. Ja, så tager vi den. Fritidsinteresse. Jeg kan godt lide at lave mad, og så kan jeg også godt lide at ikke lave noget som helst. Hvem er dit idol? Jeg har ikke noget i sådan idol. Jeg kan godt lide, når folk er ærlige, ansvarsfulde og følsomme. Det er folk er det, så er jeg fan af dem. Favorittøj? Jamen altså, jeg tænkte faktisk, at man ikke kan sige favorithår. Jo, det kan vi da sagtens. Du har meget fint, stort hår. Jamen det var også det, jeg havde tænkt mig lige, at det kunne vi snakke om, for eksempel. Jamen lad os snakke om dit hår. Så dit favorithår? Lige i dag er mit favorithår stort, med de der krebjern fra 80'erne, bare i mikro. Ja. Så det vil sige en lettere tør afro, uden at være afro. Det er mit yndlingshår lige nu. Den er virkelig, virkelig flot. Og hvis det er okay med dig, Mette, så tager vi et billede af dit flotte hår og lægger det ud på Smag på B3's Instagram. Det er jo det nye. Ja, det er. Jeg har også en Instagram. Har du det? Jeg har ikke nogen Twitter eller Facebook, men jeg har en Instagram. Vi tagger dig på Instagram. Vi hedder Smag på B3. Altså det er et A i stedet for et O. Så kan du finde billedet af det fine, fine hår derinde. Så nåede vi til livret. Livret. Risotto. Den er også god. Dit bedste feriested? Det er en ø. Hvilken som helst ø? Bare en ø. Et sted, hvor der er ro og varmt, og hvor man kan have bare tæer, og hvor der ikke er for mange dyr og larmende mennesker. Hvad tænder du på? God mad. Det kan jeg godt lide. Så en risotto, så bliver du helt vild i varmen. En god risotto, så er man altså langt fremme med at charme mig. Nu vender vi lige tilbage til den ø der. Hvilke tre ting vil du tage med ud på en øde ø? En øde ø. Nu har jeg jo meget sart hud, så hvis man kunne tage uendelige mængder solcreme med, det kunne jeg godt tænke mig. Så tre forskellige slags solcreme? I kæmpe, kæmpe poser. Eller jeg ved ikke, hvad det er. Bare sådan for evigt solcreme. Den sidste med det. Beskriv dig selv med få ord. Meget sød. Det var og farlig. Okay, kan du? Og flere? Stærk. Tusind tak for, at du gad at lege. Så jeg hører pigen med os, Mette, og tak for besøget. Tak fordi du måtte være her.